Puschka, try the hard leg. Træk op til siderne, mand. Tak for det, der er her. Nikolaj ham styrer. Low kick. Han krydser fødderne rigtig meget om det. Hvis Nick havde benfejning, han krydser fødderne hele tiden om det. Der er gået 2 minutter, Jonas. Jonas siger, at jeg skal begynde at flippe, eller så vidste jeg bare for advantage. Et minut! Marco Yerti.